velkommen til den video. I dag så laver vi en video med at vise alle elevhestene. Så vi starter med Silver her. Lille søde en. Silver. Og her er Grace. Hun gider ikke snakke lige nu. Her er min egen lille lot. Gracie. Det er min med ret på i 2 år. Ja. Og her har vi Lady, og det er min lille lort. Hende har jeg ridet på snart et halvt år. Så ja. Så her har vi Eddie. Hej Eddie. Hej. Og hun er også meget flot. Og her har vi Moonlight. Hun er sådan en meget ny hest. Hun er virkelig sød. Ja. Så her har vi lille Daisy. Hun er den mindste. Hun er den mindste. Hun er meget lille. Hun går med de fleste af de små piger. Og så her har vi Casanova. Og Den har vi begge to faldet af på. ja, den faldt jeg i første gang, jeg skulle prøve at ride. Så det var bare super. Og så her har vi Jumanji. Og hun er også ret flot. Hun er også lidt ny. Og så her har vi Picasso og hendes lille søster.